Hvad står du med der, Benne? En 400 gearkasse til en Buick, full-size Buick, eller en Pontiac. Ja. Er det en sjælden en? Nej, eller hvad? Det er en 400 gearkasse, som er renoveret. Okay, så den kan bruges til lidt forskelligt, som du siger? Ja. Ja. Okay, men er der andet derinde, du gerne vil af med? Så har jeg en 904 til en Mopar. Okay, det er den der. Derinde. Ja. Og en Ford C6'er til en Big Block. Ja. Okay. Og så har jeg en 54'er heroppe, der også er renoveret. Den er sådan lidt sjov, den er meget kortere. Ja, men det er fordi, der ikke er noget hus på nu. Nå, okay, man kan godt høre, jeg ikke. Er det den, der ligger der? Ja. Okay, det er ikke mig, der er specialist her. Nej. Så har jeg en konverter til en C6'er, en højeste allspeeds konverter. Ja, det er den inderste der. Ja. Ja. Og et par Mopar gear eller konverter. Okay. Og ellers har jeg et hav af reservedel til 700, 3,5 og 400. Så det vil jeg gerne af med. Ja. Så hvis I har noget, I mangler, så ring eller skriv til mig.